Her skal vi prøve at lære at bruge hårdhedsmålemaskinen. Det er en type, der hedder Rockwell, som er et fabrikat og en metode til fremgangsmåden. Den kan man se noget mere om i en anden video eller i den blå bog. Men maskinen står her, og hvis vi går lidt tættere på, så kan vi se, der er et måleur. Der er noget med noget indstilling heroppe, der kan aflæses herover, som skal gøres efter en bestemt metode. Der er lidt kontrol, når man er ved at gøre klar her. Der er nogle håndtag, som man skal dreje på. Og der er hernede, at man skal lægge sit emne. Og heroppe skal der sidde den spids, der hører til. Så jeg skal ramme her. Den spids, der skal høre til i forhold til, hvor hårdt emnet er. Det er nemlig ikke ligegyldigt, hvad for en man vælger. Man skal have et lille smule gæt på, hvad det er, man har med at gøre. Der ligger en brugsanvisning, som man kan følge. Den ligger ved siden af maskinen. Og vi har et par emner her, som vi gerne vil måle på, for at se, om de har den hårdhed, eller for at finde ud af, hvilken hårdhed de har, eller om de har det, som der måtte være specificeret på en tegning. Til at starte med, så skal vi have valgt en spids. Jeg har valgt her, at vi starter med den, der er en diamantspids. Diamanten er så lille, så man kan faktisk nærmest ikke se den. Den har facon lidt ligesom en isvaffel, med en selvfølgelig meget veldefineret vinkel. Og vi har nogle prøveplader her til forskellige af spidserne til at se, om man har fået det indstillet korrekt. Der er nogle oversættere til nogle andre typer af hårdhed, typisk noget Brinell hårdhed, som er en anden fabrikat og en lidt anden måde på det. Og så er der forskellige muligheder for her at opspænde runde emner osv. Og så er der lidt, man kan prøve at måle på. Men her tager vi først den her diamant, og så sætter vi den herover. Nu skal jeg se, om jeg kan få det lavet. Jeg løb selvfølgelig tør for strøm midt i det hele, men jeg skal have sat en spids på. Jeg har valgt diamantspidsen, og jeg skal bruge en lille ombrakonøgle, der ligger i kassen. Og så, den har en fas, hvor det skal passe på. Sæt den helt op. Spænd den bare lige sådan med fingrene her, det er nok. Den skal ikke knokles på. Så skal vi til at have kigget på, om den bliver rigtig. Og til det vælger jeg så her at kigge på mine prøveplader. På sådan en her for eksempel, der kan man se, måske kan man se, at der her står HRC 62,2. Måske kan man se det, hvis jeg blinker lidt med den. Den tager jeg og monterer herover på. Kører den her op. Der står her, hvad der er op og ned. Og maskinen her står lidt udenfor, fordi hvis man kører langt ned, så kommer det her kevindstykke, det kommer nedenud, så der skulle egentlig være et hul i bordet. Så den kører vi bare lidt udenfor. Så er vi næsten heroppe. Så skal vi lige have kigget efter indstillingen af maskinen. Og ved at læse herover på brugsanvisningen, så kan jeg se her, at når der står diamant, så skal jeg have en belastning på 150 kilopond. Og så skal jeg aflæse på den sorte skala. Det betyder, at jeg går herom og kigger her, ser hvad står den på her. Lige nu står den på 100 cirka. Så kører jeg ned på 150. Så jeg kan holde det hele stille her imens. Det er sådan cirka der. Så har jeg, skal lige se hvad jeg har i fokus her. Den skal stå der, drejet med uret ind. Her kan man se, at her er den her et stykke væk imellem de to prikker. Det er fint. Så kører jeg op her. Nu ramte jeg. Og så kigger jeg herop og ser, den er ikke begyndt at bevæge sig endnu, men det kommer lige om et øjeblik. Jeg drejer langsomt. Lige så stille her. Der begyndte den at bevæge sig. Så kører jeg 1 og cirka 2 omdrejninger. Det behøver ikke være så præcist. Så kigger jeg efter. Står den her streg cirka midt imellem de 2 røde prikker? Det gør den. Så burde det være okay. Og så justerer jeg bare på uret her, indtil den står på 0. Der. Og så tager jeg her og udløser, der sidder nogle vækststænger herinde, som jeg udløser, når jeg drejer på den her.
mod uret ud, og så kan man se også, hvordan pilen den bevæger sig op for oven nu. Sådan. Og nørderne siger, at man skal tage ved i begge ender af den her, for ikke at bøje den her over. Jeg synes nu, det bliver lidt svært at bøje den, men pyt nu være med det. Så venter jeg et øjeblik. Hvis jeg kigger nøje, så kan jeg se, at den står og synker en lille smule ind i materialet. Jeg venter 10-20 sekunder. Og så aflaster jeg igen. Tilbage med uret. Og nu kan jeg aflæse direkte på den sorte skala. Den her siger 56. Den skulle have sagt 62. Så betyder det, at jeg må justere. Prøve mig frem igen, for lige nu er jeg ved at kalibrere det jo. Så må jeg justere på forspændingen her. Og det vil sige, at nu kører jeg herned og kører ned. Der står ned denne vej. Man får altid galt i halsen, hvad der er hvad. Så kører jeg ned, så den lige er fri. Jeg flytter den hen til et nyt sted at måle. Og så, jeg kan ikke huske, om det er op eller ned. Men nu prøver vi lige at køre den ned til lige lidt mere. Bare lige en halv omgang. Så kører jeg igen op. Indtil jeg rammer her. Der. Det er lidt svært at nå med hænderne her. Så kan vi se uret op for oven. Der begynder det at bevæge sig. 1. Og man tager det altså lige så stille hernede. 2 cirka. Så justerer jeg uret om til 0. Kontrollerer, at den der står i midten. Udløser mekanismen. Og ser uret bevæge sig derop. Venter 10-20 sekunder. Kører tilbage igen. Sådan. Og kan nu aflæse her. Nu er den på 61. Det kunne jeg godt gøre en gang til, men skidt med det. Nu vedtager vi, at det er nøjagtigt nok. Så nu skal jeg prøve på mit rigtige emne. Så jeg går igen ned og kigger. Læser igen, hvad fanden er det nu lige, der er ned og hvad der er op. Så udløser jeg den her. Tager emnet ud. Og vælger i første omgang, at jeg vil gerne se på, hvor hårdt er det her kugleleje. Det er vigtigt selvfølgelig, at banen på sådan et kugleleje er hård nok for at kunne modstå slidet. Få den nogenlunde positioneret. Kører op igen. Ja, hvis nu jeg kunne nå samtidig med, at man kan se, hvad der foregår. Der kunne jeg mærke, at den ramte. Og så går jeg op og ser, hvornår begynder den at bevæge sig. Nu har jeg drejet en kvart omgang på den her nede. Der kom den. 1, 2. Sådan. Kontrol af den der. Ja, det ser rigtigt ud. Justering til 0. Sådan. Ja, det kunne man jo ikke se. Og udløsning af vægtarmene. Fejl. Jeg havde ikke fået den sat, så den sad fornuftigt. Vi prøver lige igen her. Der. En. 2 cirka. Justering til 0. Udløsning af vægtarmene. Og vi kan se den køre rundt heroppe. Vi venter nogle sekunder. Se den falde til ro. Og vi aflaster igen. Og nu kan vi aflæse, at hårdheden af den der kuglelejerbane, den er 62 HRC, Hardness Rockwell Cone. Så er øvelsen sådan set forbi.
Her har jeg nu valgt et andet emne, så jeg har selvfølgelig ændret på højden af min holder her. Det er et emne, som jeg ved ikke lige, hvor det er fra, men det er sikkert væsentligt blødere. Jeg har kørt næsten op her. Vi kan lige se, jeg kører op her og rammer her. Der ramte jeg ind. Hvorfor er det, jeg skal køre noget, inden jeg gør noget? Det er, fordi jeg skal rette de små ujævnheder på emnets overflade ud. Man kan ikke måle på et groft emne, men selv på et slebet emne skal man have rettet de små ujævnheder ud. Så jeg kører lige her igen. Nu er jeg gået kvart omdrejning, ja, og så kører vi 1, 2, sådan cirka, nulstilling, kontrol af, at den er i midten, udløsning af belastningen, og allerede her kunne vi se i forhold til det tidligere hårde emne, der kørte den mange flere omdrejninger her. Så det kan faktisk godt være, at den ligger uden for, hvad vi kan måle med den her diamant, eller vi skal over i noget, der er anderledes, men vi prøver at køre op, og så ser vi, ja, den er nok i virkeligheden nærmest uden for nummer, fordi den er helt sikkert ikke 78 i hårdhed, så det kan være, at den er en hel omgang bagud. Så vi skal nok have fat i noget andet målegrej for at måle den der. En anden spids, der ikke er så spids, der er lidt mere rund i det. Jeg har skiftet diamantspidsen ud med en lille kuglespids på en 16 tomme. Jeg tager en anden prøveplade, hvorpå der står HRB 99. Jeg ved ikke helt, om den passer. Den ligger herover. Jeg har sat spidsen i her. Der har en lille kugle herude i stedet for. Så står der på brugsanvisningen, at hvis jeg bruger en 16 kugle, så skal jeg gå ned til 100 kilopond i belastning, og jeg skal aflæse på den røde skala. Jeg har stillet om til 100, og så skal vi sådan set bare have lavet det her prøvetryk, inden vi kan måle rigtigt. Det var cirka der, og vi kan se heroppe, at nu drejer jeg igen ligesom før, cirka en kvart omdrejning, så begynder den at flytte på sig. Der. 1, 2. Det gør ikke noget, jeg kører forbi, men jeg må ikke køre baglæns, fordi så har jeg jo et hul, jeg ikke lige ved, hvor lidt og hvor meget jeg har lavet allerede. Så jeg justerer på nålet her. Jeg kigger efter, at det her ser rigtigt ud. Jeg udløser her. Venter nogle øjeblikke. Kører tilbage. Og så siger den faktisk 70. Og den skulle sige 99. Så det er jo ikke så godt. Lige præcis hvad der går galt, ved jeg ikke. Men i hvert fald så kan vi jo løsne den her. Det kan være, fordi prøvepladerne efterhånden er brugt så mange gange, så de bliver sådan fulde af toppe. Nu har jeg efterhånden fået justeret mig ind, men vi tager lige sidste her. Jeg har den her liggende på, som har en HRB 82,5. Det er en anden messingplade. Jeg har en kugle på her, en 16 tomme. Jeg har justeret herom. Jeg skulle have lidt mere på end de 100, der står, for jeg har prøvet nogle gange. Men nu kører vi med den her igen. Sådan, der ramte den. Og så en kvart omgang, så begynder den at bevæge sig. Sådan. 1, 2. Ikke noget med at køre tilbage. Bare justere det sidste her på uret. Vi lader vægtene gøre deres arbejde. Og venter lige på, at den bliver færdig med at synke. Tager vægtene fra igen. Og aflæser nu på rød skala.
Så det er ikke helt ved siden af, det er 82,5, som det skulle være. Så nu er den indstillet til det her. Så kører vi ned. Det var den her over, jeg gerne ville have på. Jeg kører op igen. Det op. Der ramte jeg. Så en kvart omgang, så begynder den at bevæge sig. Der 1, 2. Og det er et finjustering på uret. Vægtene. Jeg har selvfølgelig kontrolleret her, det der det passer. Vægtene. Og vi venter og se. Den kommer ikke så langt i, så det er vist godt nu. Og så her. Og så kan vi aflæse på den røde skala, at den er på en enhed, der hedder cirka 84. Men det er jo ikke Rockwell Cone, HRC. Det er Rockwell Ball, HRB. Som så er noget andet. Og bare må sammenlignes med, hvad man ellers havde tænkt sig, at man skulle have det til at være. Det var ikke så svært, vel?